Ladies and gentlemen, så skete det endelig. Planet Coaster 2 er udkommet. Jeg elsker den her filmagtige start-stop. Og indgangspartiet har de lavet noget om. Det er simpelthen sådan nogle kæmpe store coach-turistbusser, som man simpelthen kan gå ind i. Okay, sygt nok. Det er turistbusser, de ankommer med nu. Det er meget sejt. Og så er indgangspartiet her. Hvor er det sindssygt. Og så er der jo kommet det nye. Vandrutsjebaner, baby! Det er crazy, det her vandrutsjebaner. Noget, som man kunne sådan lidt modse ud af i Planet Coaster 1. Men nu har de altså lavet det for real, hvor der rent faktisk er vandrutsjebaner med. Ægte vandrutsjebaner. Vand og det hele. I det gamle Planet Coaster 1, der skulle man jo sådan lidt lave nogle grafisk visuelle ting, der sådan snød ind, så det så ud, som om det var en vandrutsjebane. Men det var egentlig bare en almindelig rutsjebane, der kørte i noget vandfaldseffekt. Og så alle de her poolområder. Og det er bare sådan en straight up svømmebane. Altså sådan en... Åh! Hvor ser det sejt ud. Jeg kan lide det. Planet Coaster 2, mine damer og herrer. Kommenter hype i kommentarsporet. Og så like videoen. En af de mest populære serier på min kanal all time. Lad os se, om vi kan fortsætte den trend. Alright. Railing. Og det er så, hvad vi vil køre her. Rustic path. Den ser meget sej ud, den der. Er der så automatisk hegn på? Kan man også automatisk lave skraldespanden? Nej, de er sådan lidt blurred out. Add rails, add supports, add extra. Nå, wow, kan man... Hvad? Kan man automatisk sætte skraldespanden? Ej, det er måske også lige overkanten. Er det ikke lidt voldsomt med skraldespandene? Kan man så space dem ud? Eller hvad? Spacing. Er det skraldespanden, jeg spacer nu, eller hvad er det? Ja, det er det. Okay, det gav lidt mere mening. Det var lidt sindssygt med skraldespandene før. Men hvor ser det stilet ud? Let's go! Det er altså bare en flyplads, det her. Ej, okay. Allerede ser det jo kanont ud. Og hvad kan man ellers? Så er der Classic Path. Der er Draw Tool. Nå, så kan man måske tegne. Nå, hvor sygt. Okay. Stamp Builder. Det er firkanter. Rounding Tool. Rundenstier. Hallo? Okay. Customize Brush. Edit Tool. Alt muligt lækkert. Mega fedt. Okay. Jamen, godt så. Jeg er glad. Ej, det bliver godt det her. Det kan jeg bare mærke. Flume sidder de her vandrutsjebaner. Så er der pools. Facilities. Dem er der også en hel del af. Tracked Rides. Vi har kun én Tracked Ride, hvilket er ret sindssygt. Men det er jo nok fordi... Det er træstammerne. Hold op. Men det er selvfølgelig fordi, vi skal i gang med at research dem. Flat Rides har vi en del af. Og så er der Coasters. Sig mig gang. Der er der kommet en menu mere. Jeg ved godt, flumes og pools er nye, ikke også? Scenery, staff, kender vi. Er der kommet nyt staff egentlig? Det er der. Hold da op, der er meget staff. Coasters og flat rides var det, vi havde før. Track rides havde ikke sin egen menu sidste gang. Og det er jo sådan nogen, der kører på spor, skinner, går jeg ud fra. Okay. Så vores allerførste forlystelse, hvad skal det være? Det er en ren trærutsjebane. Hvad har vi her? Hold da op. Den ser crazy ud, den der. Jeg synes næsten, vores første forlystelse faktisk skal være et vandområde. Det bliver jeg nødt til at sige. Ja, jeg føler lidt, at vi kører vandområde her. Hvordan laver jeg en sti derhen? Det kan jeg godt være lidt i tvivl om. Men det er jo paradis, det her allerede. 100% vi skal have vand som noget af det første. Hvad koster den en? 1400, det er jo ingenting. Okay, den koster lidt mere. Det er sejt. Det er mega sejt, det der. Ej, hvor er det flot. Wow. Ej, okay, og så er der livredder på det hele. Hvor cool. Sig mig gang, har vi en solopgang, eller har vi bare sådan et... Wow. Hold da op. Okay. Det vidste jeg ikke, man kunne. Crazy. Wow. Alright, så skal vi bare... Skal man så bare lave path hen til... eller hvad? Lad os lige prøve at gå ind i sti-systemet igen. Så skal vi have width... Lidt mindre. Line builder... Måske halvdelen her.
Kan jeg så godt bare lave sådan en her? Og så er det ligesom all Gucci, eller hvad? Nu står der godt nok lige en lamp der. Den, jeg kan så... Nå, det er noget af det nye. Man kan customize prefabricated lines. Eller... Altså, ting som spillet har lavet på forkant. For eksempel det her. Prøv at se, hvad enkelt ting kan jeg pille ved. Så hvis jeg synes, at det her... Det er, og det er en mega fed forlystelse, men jeg synes ikke, den her den passer ind. Er det ikke vildt? Ja, den skal vel ikke mere ud i vandet, den der. Hver enkelt detalje i de her prefabricated ting, det kan jeg lave om. Så det vil sige, jeg kan også tage en forlystelse, tror jeg, som de har lavet i spillet, og så sige, fedt nok blueprint, men jeg synes egentlig, den lige skal have et ekstra sving den her vej eller et eller andet. Så kan jeg lave ting, de allerede har lavet om, hvilket er mega cool. Det er cool. Så tænker jeg, her er et godt sted lige at lave en sti mere. Ja. Så vi har to indgange, og så flytter vi selvfølgelig den her herover. Ej, det er sindssygt. Det er virkelig fedt. Det er virkelig fedt. Kan de helt seriøst interagere med vipperne også? Jeg har ikke set sådan sindssygt meget gameplay, fordi at jeg vil egentlig hellere selv opleve det meste af det og blive overrasket over det. Jeg kan også se, der er lys i poolen. Er det egentlig noget, man kan pille ved? Open pool pass. Nå, så får man et pass til at bruge poolen. Scenery rating er faktisk ret lav, så der skal vi nok lige have gjort noget. Filtering rate. Nå, det er vandet, der skal filtreres. Pool safety. Nå, for helvede. Jamen, hvad fanden? Pool safety ser der ud til at være rigtigt skidt, eller hvad? Nå. Okay, staff, hallo? Er der noget, der hedder en livredder? Jeg synes, det allerede... Ja, det er der faktisk. Prøv lige, hvis jeg lige starter spillet igen. Er der ikke en livredder her? Er vi ikke enige om det, eller hvad? Jo, okay. Jeg tror bare ikke lige, den sådan havde loadet livredderen. Han sidder lige der. Der er altså safety. Ej, der står sgu da også en her. Så betaler jeg simpelthen... Jeg ved, om der rent faktisk er folk, der sådan kan være ved at drukne og sådan noget. Vi tager ingen billetpris. Staff are trying to access a staff building. Selvfølgelig. Der er ingen changing rooms tæt på din swimming pool. Nå for pokker. Changing rooms. Godt så. Er det så en udvidelse til den her bygning, eller er det en bygning for sig? Okay, facilities. Lad os se her. Changing rooms. Facility... Changing. Jeg tror, jeg bliver nødt til at søge her. Change? Ja. Ej, hvor sindssygt. De skal simpelthen have et changing room. Hvordan og hvorledes? Skal det så bare være i nærheden, eller hvad? Eller hvordan fungerer det? Kan jeg godt bare sætte det her, og så streger den hegnet ud, måske? Ej, det gør den. Så fjerner den automatisk hegnet. Så kan vi måske lige tage den der enkelte skraldespand og slette den. Nu har vi så et changing room. Ikke? Er det så løst, eller hvordan? Lad os prøve at se, vi har stadigvæk. Den siger faktisk stadigvæk, at vi ikke har det tæt nok på poolen. Hvilket jeg synes er lidt weird, for jeg synes, at det er ret tæt på det her. Open. Jeg synes da egentlig, at det er pænt tæt på det der changing room. Lad os lige prøve at se, om spillet... Om de ikke nok bruger det, eller hvad? Der er ingen guest services. Med pool passes. Undskyld, hvad? There are no guest services with pool passes close enough to one of your pools. Så jeg skal have en... Guest services. Okay. Så jeg går også ud for det her. Så det er et sted, de kan købe pool passet, eller hvad? Planet Coaster Guest Services. Okay. Jamen, er det ikke bare noget, vi måske har her ved indgangen, så? Sådan noget her? Så sætter vi det bare... og så alligevel, jeg kunne måske godt tænke, at der lige var lidt space, så de ikke alle sammen står i kø her i krydset, for det kan jeg bare allerede se nu, det bliver et kæmpe problem senere. Vi laver lige stien lidt bredere, vil jeg gerne have, så der er lidt plads til kø. Så har vi to skraldespande der, som jeg synes er jo meget out of place. Så dem flytter vi bare lige, fordi vi kan jo redigere alting, hvilket er super lækkert. And there we go. Vi har ikke noget power, så vi skal add en... Wow! Så strøm er også lavet om.
Spændende. Så vi skal også have strøm kørt rundt nu. Power generator. Lidt ligesom i Planet Zoo. Er det så også en, som ikke må blive set, fordi at så går det helt amok? Altså så folk, de er sådan lidt, oh my god, jeg kan se jeres strømanlæg. Jeg synes, det er mega grimt. Jeg gider ikke mere. Er det sådan noget? Så vi har i hvert fald noget power. Jeg ved ikke, om det er tæt nok på heller. Her er der noget power. Og så skal jeg... Ja. Men ja, det ser ud til, at jeg ikke kan få lov til at connecte den her. Er det så, fordi jeg skal have et distributionsanlæg? Og så... Det kunne jeg faktisk godt... Prøv lige at lade mig konkurrere her. Lad mig lige konkurrere. Er det her så et område, hvor man kan... Kan jeg så sætte strømmen herfra og herover? Og så herfra, der distribuerer jeg strømmen. Jeg er et geni, tror jeg nok. Uden helt at vide det. Er der strøm på nu? Det er der. I'm a genius, ladies and gentlemen. Closed, open, thank you. Hvad koster sådan et pass? Jeg har ikke holdt der kæft, der er mange mennesker lige nu. Pricing er på bargain. Nå, vi sælger også solcreme, paraplyer, prioritetspas, pool pass. Ej, hvor sindssygt. Ej, hvor er det sindssygt, det spil her, mand. Det her, jeg kan allerede nu sige, det her spil, det føles som en toer. Det føles ikke som et money grab. Hold da ferie, nogle former på poolen. Ikke hende der. Ej, okay. Det er sindssygt, det her. Og de er rigtig kælet for animationerne. Det her, det kunne vi kun drømme om i Planet Coaster 1. Jeg har kuldegysninger. Det her, det kunne vi kun drømme om i Planet Coaster 1. Prøv at høre lydeffekterne. Hør vandet. Hvordan det skulper. Ej, jeg elsker det. Er det egentlig et nordjysk ord? Skvulper. Jeg har kuldegysninger. Ej, skal de alle sammen bruge prøverummet? Okay, vi skal have kopieret det her. Vi duplikater det. Og så vender vi det. Fordi det er lidt for sindssygt. Er det egentlig sådan... Jeg skulle lige til at sige tvikønnet. Er det sådan multikøn? Nå, der er måske en til herre og en til damer. Ja, okay. Okay, godt nok. Så kan jeg se, at cleanliness er ved at falde på det ene omklædningsrum. Og det bringer os jo måske egentlig til staff. En kvindelig janitor. Ja. Eller logoet var i hvert fald en kvinde. Det er en kvinde. Hvad hvis jeg ansætter en til? Bliver det så en mand? Eller? Det er altid kvinden. Nå, hun har da noget andet hår end hende der. Ja. Hvad hvis jeg trykker? Er det sådan randomized? Ja, så kommer der en mand. Nå, det er randomized. Okay. Så er der mekaniker, som vi nok også bliver nødt til at ansætte. Vanvittige animationer på dem. Ej, det er jo sindssygt det her. Prøv lige. Er det strømmen, jeg kan høre? Nå for helvede. Så det er sikkert virkelig nederen for kunderne, eller hvad? Ja. Yes, det er ikke så godt det der. Ja, okay. Det er ikke så godt. Det her, det er virkelig bladret. Har vi egentlig set nogen interagere med vipperne? Jeg sværger, I'm going to lose my shit, hvis der er nogen, der interagerer med. De har simpelthen forskellige animationer til at hoppe i vandet også. Bombe. Salto. Det er virkelig cool, det mener jeg. Hold nu ferie, det er cool. Hedder man med mange mennesker i den pool her nu. Det er eddermame sejt. Hold kæft, det er sejt. Men hvordan med det her så? Hvad skal de ende ud i? Må jeg godt bare tyre dem ned i poolen, for eksempel? Eller hvor skal de lande? Skal jeg lave et område, de kan lande i? Eller hvordan fungerer det her? Det gad jeg virkelig godt vide. Må de godt bare blive tyret ned i poolen? Eller hvad? Der er jo ikke noget vand, de sådan kan lande i. Huge pool. Ja, det skal jeg sætte mig lov for. Jeg går ud fra, at de skal lande i noget vand, jo. Lad os prøve at tage en af de mindste. Bare sådan en stille og rolig en her. Ja, den er stille og rolig, den her. Hvordan foregår det her? Altså, jeg har jo lyst til at sætte den sådan der, og så bare tyre dem ned i. Jeg ved ikke, om det her det på nogen måde giver mening. Man kan jo ikke engang komme derhen lige nu. Og den rører heller ikke jorden, for... Ja, det behøver den måske heller ikke gøre. Nej, gæsterne kan ikke nå hen til den.
Så det vil sige, at vi skal lige have lavet lidt pathing. Jeg aner ikke, om det er sådan her. Line width skal være... Hov, hov. Han fløjter. Hvad sker der? Er der nogen, der ikke er ordentlige? No. Så der skal i hvert fald laves noget pathing. Jeg tror, at viden skal faktisk bare være helt smal her. Så drejer vi den rundt. Og så skal den gå ind her bag livredderen. Nu burde man egentlig nok kunne komme derhen. Alright. Hvad med solsengene? Er det også noget, de benytter sig af så? Nu begynder folk i hvert fald at gå op. Igen. Jeg kan ikke rigtig finde ud af det her. Så den her, den er bare en del af poolen, eller koster den penge? Jeg har ingen idé om... Income. Jeg har... Aner simpelthen ikke, hvordan der vil med den her. Er den åben? Nå, det er test ride. Nej, okay, det... Body slide wide. Er den ikke god nok, eller hvad? Er den ikke god? Det ser da mega sejt ud. Testing. Hvornår ved jeg, om den sådan er testet færdig? Skal vi prøve at spole lidt? Brrr, testing. Okay, hvor meget test vil du have? Skal vi prøve at åbne den? Nå, det var herinde. Jeg er lidt spændt på, hvad der kommer til at ske nu. Jeg er lidt spændt. I har sgu da ikke tøj på. Eller det har I, men I har ikke badetøj på. Jeg er lidt spændt på, om det her det på nogen måde fungerer. Det ser virkelig sejt ud. Mega sejt. Okay, vi skal i hvert fald have gjort noget ved sceneriet. Jeg har lyst til at skrive Palm. Er det ikke... hvad hedder dem her? De hedder Palm. Burde jeg ikke bare kunne skrive Palm? Nej. Scenery Brush. Oh. Okay, det er simpelthen en pensel. Okay, men det er ikke helt... Jeg er ikke sikker på, at jeg bare vil male, faktisk. Jeg kunne godt tænke mig at tage scenery... Det der, og så er det et eller andet flot. Resort? Åh. Oh. Okay. Resort nature. Sig mig gang. Skal du være den første? Fordi jeg er ikke helt sikker på, at jeg har gjort det her rigtigt. Gå op ad trappen. Nice, nice. Hun gør det. She's doing it. Øj, lige nye vandet. Hvad? Er hun sur, eller hvad? Hvorfor er der sådan en sky over hende? It's a shame, it's so cloudy. Jamen prøv at høre, det kan jeg jo ikke gøre noget ved. Jeg kan jo ikke ændre på vejrsystemet. Hold nu kæft, mand. Folk vil bare gerne ind og bade. Men det vil sige, så kan jeg connect poolsene. Her der kan jeg så lave sådan en... Jeg vil bare mega gerne svømme pool. Er det ikke rigtigt? Og så kan jeg vel egentlig også bare connecte dem. Måske en syver der. Sådan der. Så kan jeg connecte dem. Og jeg kan også åbne den her selvfølgelig. Det samme kan jeg gøre i den anden side måske. Mm. Elsker at de der skraldespanden bare bliver auto-placed. Det er virkelig lækkert. Og vi har en livredder. Det gør nok en stor flot pool. Vi har faktisk to livredder. Her har jeg lyst til at prøve at se om jeg kan lave min egen ting. Hvis jeg skal have mere fart på, skal jeg så hæve den, eller hvad? Oh. Here we go. Hvordan customizer jeg en? Create custom. Jeg kunne godt tænke mig sådan en flume. Åh. Oh, et rør. Body slide. Body slide wide. Okay, det er faktisk rigtig cool, det her. Jeg synes... Vi kan også godt prøve et rør, måske. Skal vi prøve sådan en? Ja, det skal være sådan okay høj. Lad os faktisk starte den her over et sted, tænker jeg. Den skal være okay høj. Vi skal have noget højde på. Ja. Og hvad bygger jeg så nu? Jeg bygger en platform, hvor man starter. Ja. Så vil jeg gerne have en start. Og det skal være her. Ej, hvor er det mega cool det her. Og det skal jo gå nedad til at starte med, fordi man skal have noget fart på, ikke? Men igen, vi skal holde det realistisk. Det skal ikke være for sindssygt.
Vi skal have et rør, så man ikke falder ud over. Hvad er det her for noget? Og det er sådan en side, eller hvad? En, okay. Hvad er det her for nogle high speed enclosed fume? Ja tak. Så her der får de fart på, ned igennem røret. Måske vi skal dreje det. Kunne det ikke være meget sjovt? Så kan vi lige rette lidt op her. De skulle gerne have nok fart på til at kunne gøre det her, ikke? Bare lige for, at vi også lige har en lille smule længde på den. I stedet for, at den bare sådan går ned færdig. Og så går den nedad igen. Jeg aner ikke, om det her det er for hurtigt, eller hvad det er. Men så kunne jeg godt forestille mig, at den skal være åben her. Så man kan se folk komme ud. Ja, men hvad hvis de bliver tyret ud over kanten? Det er selvfølgelig ikke så godt. Hvad er det her? Den her kæmpe side. Når det er den ene side, man så flyver op af. Så skal jeg bare have den vendt om, måske. Hvordan gør jeg det? Kan jeg det? High side flume left. Jeg kunne godt tænke mig en high side flume right. Den der. Sådan at hov. Og den skal ikke ned i jorden i hvert fald. Men jeg kan godt tænke mig den der, sådan at man kommer ud i det åbne, men man flyver ikke op over kanten, for guds skyld. Spørgsmålet er, om jeg faktisk skal lave den anden vej her, fordi så flyver man op her og ned der. Ja. Og så almindelig her måske. Så sletter vi de her trapper til at komme i. I hvert fald en af dem. Unable to place track. Jeg tror det her det er en fejl. Det her det er en fejl. Den kan ikke... Jeg forstår ikke helt, hvordan... Jeg skal have et landingsområde. Nå, den må måske ikke komme ned i poolen. End. Eller hvad? Eller må den? Åh! Oh. Hold nu ferie. What? Ej, nej, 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 nej. Det er sindssygt, det her, det mener jeg. Prøv lige et test ride. Er der en, der er blevet skudt igennem? Wow. Ja. Den er da mega sjov. Er der lidt for meget fart måske? Lad os lige prøve at se her testing. Meget fair. Your ride exceeds G-force limits. Ja. Så der er for meget fart. Jeg ved ikke rigtigt, om det er det der rulle der, eller hvad det er. Jeg ved ikke, om den er for stejl. Hvad hvis jeg bare tester den nu? Det lød meget hårdt. Bang. Jeg tror ikke det her. Jeg tror simpelthen max vertikal G-force 2,2. Jamen, hvordan kan der være så meget? Jeg synes jo ikke den er ret stejl. Men det kan godt være at vi lige skal revurdere hvordan og hvorledes. Okay. Så vi prøver lige forfra. Edit flume. Så allerede her der tager vi almindelige rør. Og det kører vi lidt op af. Fordi at ellers så bliver det simpelthen for voldsomt, åbenbart. Der var for meget fart på. Den kørte simpelthen for hurtigt. Det kunne måske også godt være, at det var svinget her, der gjorde det. Det var lidt for crazy. Jeg ved det ikke. Men nu prøver vi i hvert fald lige at chille lidt med, med farten. Og så sådan der. Det er i hvert fald for skarpt, det der sving. Det kan jeg se allerede nu. Ja, og så hvis vi kører den ud her. Det kan da umuligt være for hurtigt, det her i hvert fald. Vi kan ikke placere det lige i nakken af livredderen, åbenbart. Ja. Så vi... det ser sygt ud, når de bare bliver skudt ud. Bare sådan, buh! Det er godt nok et ordentligt drop, det der. Det ved jeg ikke helt, om det er sundt på nogen måde. Jeg tror, det her er bedre. End. Ja. Ikke over ved vipperne, nej. Unable.
Nej, lukket skal vi ikke have. Den skal 100% lige lidt væk fra de der vipper der, i hvert fald. Det bliver den nødt til. Hvorfor er der sådan en stolp lige foran livredderen? Okay, jeg tror vi har gjort det. Staff, vi skal have en staff building. Jeg har lige edited den lidt færdig, gjort det jeg synes der skulle til. Og prøv lige at se smileysene oppe i højre hjørne. Mega meget sjov, men ikke specielt meget frygt eller kvalme. Der er lidt frygt, den må også godt være lidt vild. Men jeg tror sgu den er der. Jeg tror den er der. Ej, okay, fedt, så laver man sådan en trap der går op der til den. Mega nice. Så vi skal have lavet noget Q-path her. Hvordan ved jeg, hvor bred den er? Kan jeg godt bare... Det er måske lige meget. Fordi køen er jo egentlig på trapperne på vej op, går jeg ud fra. Kæft, den er fed. Den er super fed. Super fed. Bum. Det er virkelig nice. Den er super sjov. Så skal de bare lige passe lidt på hernede i vandet. At de kommer altså lige ploppende ned her. Det skal man lige passe på. Mega grineren. Pool Extras. Lazy River Jet. Wave Machine. What, kan man lave bølger? Ej, hvor sjovt. Så kommer der bølger. Nå, det er så kun lige her, hvor den laver bølger. Ej, hvor sjovt. Så det er bølgeområdet. Det er sgu da meget sjovt. Er der nogen, der er all aboard, eller hvad tænker vi her? Ikke rigtigt. Er den ikke nok åben? Den er super meget åben. Folk, de skal bare ikke bede om det. De skal bare ikke bede om det, åbenbart. Ej, prøv lige at se. Folk, de står i kø herovre. Det er rigtig sindssygt. Det er vilde scener, der udspiller sig. Lad os få gjort et eller andet for ligesom at få noget flow igennem her. Kan jeg egentlig ikke flytte den her, og så stille den i midten? Jeg skal så lige have jer med. I skal lige med, tak. Jeg skal lige have jer med. I smukke træer. Bum. Så skal lampen nok også lige flyttes lidt. Sådan der. Så er der lidt nemmere gennemgang her. Det er altså for fedt. Det er bare et vandland, jeg har lavet. Er okay. Den, ja, okay. Det viste sig, at der var nogen, der godt gad at prøve den alligevel. hvor nice, mand. Den er mega populær. Spørgsmålet er, om det samme sker på et eller andet tidspunkt her. Jo, nu begynder de at komme. De skulle lige have en mulighed. Jeg burde nok egentlig have en kø inden for vandlandet. Ja, det burde jeg sgu da. Det er da helt åndssvagt, at køen den... Ja, lad os lige prøve pausespillet. Hvad skulle der... Selvfølgelig skal man da kunne tilgå den fra vandlandet. Det er da rigtigt. Hvordan det... Vi skal lige ind og path det her lidt om her. Fordi at... At... Man skal altså kunne... lad os lige prøve at se her. Place... move entrance. Perfect. Tak skal du have. Må jeg sætte det på den anden side her? Ja, det må jeg. Det var virkelig ikke meningen, det der. Nej, spil. Nu skal du lige stoppe. Jeg vil gerne tage den der, og så vil jeg bare gerne lige have smadret den sti her, tak. Og den der. Ja, og bare lige det der også. Jeg vil gerne have, at stien fortsat giver mulighed for at komme ind her. Ja. Men den her path her, det skal kun være fra vandlandet af. Så det vil sige, at vi skal lave en queue. Og den queue skal være herfra. Ja tak. Det er det, der vi vil se. Ja tak. Sådan at man tilgår den fra vandlandet. Nice. Grineren. Alright, kan vi duplicate? Jeg kunne godt tænke mig, at vi brugte... der plejer at være sådan et tool, som man kan multiselect. Det er der her. Bum. Der. Ja. Og så vil vi gerne confirm selection. Og så kunne jeg godt tænke mig at group scenery. Ja.
Fordi så når jeg trykker på den nu, så er det et stykke scenery, som jeg kan kopiere videre. Nice. Very nice. I like. I like very much. Og se nu her, hvordan det lige pludselig bare kommer til at se lidt mere lækkert ud, det hele. Very nice. I very much like. Ja, det kan jeg lidt mere, det der. Det, nu ser det ud af lidt mere. Okay. Hvad er scenery rating egentlig? Den er kun 27 på den der. Hvad med den her? Den er 1% scenery på den her. Det er sindssygt. Okay, så jeg går ud fra... Skal vi prøve den der scenery brush? Hvad ville der ske, hvis jeg gjorde sådan her? Okay. Hvad siger scenery nu på den? 16%. Okay, det er ikke fordi, de hjalp helt meget. Det er lidt voldsomt med den der scenery brush der, synes jeg. Jeg kan simpelthen create en new brush og lave min egen brush. Toothbrush. Palmer. Se, nu snakker vi. Se, nu snakker vi. Det er faktisk sindssygt nok, det her. Prøv lige at overveje, hvor hurtigt man lige kan få det hele til at se lidt mere lækkert ud nu. Vi skal lige passe lidt på, at det ikke vokser ind over det hele. Det er jo sindssygt, det her. Prøv lige at overveje, hvordan det gør alting nemmere. Og så kan vi altid bare fjerne det igen, når det sådan bliver nødvendigt. Men det er det jo sindssygt. Oh my god. This changes everything type beat. Det er virkelig sejt. Det er mega sejt. Kæft, der er mange i den pool der. Jeg håber ikke, der er nogen sygdomme i omgang, fordi at... Så... Ja, du kommer bare. Sindssygt. Er der nogen, som er begyndt at... Ja, det er der. Var det lige et blad fra træet, der gik igennem der? Det her, det er virkelig fedt. Nice. Ej, det er virkelig cool. Kæft, det er cool. Nå. Det kunne da være, at vi også snart skulle have nogle forlystelser, i stedet for bare vandland. Men det er sådan, men det er bare meget sjovt. Det er jo det nye. Det kan noget. Skulle vi lige lave en til kæmpe mofo-ting, der bare lige går ned her? Bare fordi det er sejt. Det er virkelig sejt. Skal vi lige gøre lidt plads til det her? Hvis jeg må... jeg synes, der stod, det var obstructed. Okay. Så sletter vi den ene vip her. Det ser da også ret sejt ud, det her. Place entrance. Ja. Yeah. Hvorfor går den ned i jorden? Det giver ingen mening, det der. Hvorfor gør den det? Oh, wow. Det ser rimelig dumt ud, at den går ned i jorden. Men det er nok bare sådan, det lige skal være, eller? Så er den også åben, I guess. Very cool. Vi kan lave sådan en brush scenery ting her. Den her brush her, ikke også? Den er virkelig cool. Og så kan man altid bare gå ind enkeltvis bagefter og slette nogle af træerne, hvis de er sådan lidt for insisterende. Splash down lane 3 is incomplete. Er den? Er du sikker? Hvorfor er den det? Hvad skal jeg... Jeg skal simpelthen teste alle ridesne her. Det er tre forskellige rides. Det er tre forskellige. Nå, den grønne har sådan to hump. Ja, det har den gul også. Den røde... Ja, okay, der er lidt forskel på, hvor hurtigt man kører, eller hvad? Men altså, den er jo lavet i forvejen. Så skulle bare meget gerne være ready to rumble. Hvad siger den her? Har vi egentlig tjent nogle penge? Daily income $800. Nice. Hvad siger vi ved den her over? Daily income...
1300. Godt nok også en masse glade gæster, vi har her. Sindssygt vandland. Jeg kan lide det. Nu bliver vi simpelthen nødt til at skal have et eller andet andet. Hvad er den allerførste? Det er Viking Teacups. Mm-hmm. Så er der Aquatic Bogency. Den passer måske meget sejt. Sig mig gang, er nogen, der har fået inspiration fra Park Beyond her. Teacups, Viking Upswing, Mythology Teacups. Hvad er det her? Aquatic Teacup. Det er sådan temaet. Så der er meget sådan tekopper her. Alright. Ej, jeg er simpelthen, jeg er betaget af det her. Jeg tænkte simpelthen, at vi bliver nødt til lige at prøve at lave vores egen sådan børnepool, måske. Man kan lave en hexagon også. Jeg bliver simpelthen nødt til at lave sådan en børnepool herover. Eller hvad? Vi kan også lave den her måske. Mega sejt, man kan lave sådan nogle hexagoner. Og igen så kan vi jo bare lige fjerne det her scenery her, med, som brushen har lavet. Jeg kan bare så tænke på, at vi skal også lige have et eller andet børneområde. Igen, det er slet ikke færdigt. Vi er jo kun lige begyndt. Vi er kun lige begyndt at udforske, men jeg vil gerne lige have, at vi i hvert fald lige starter med at have et eller andet form for børnepool også. Og jeg gad faktisk godt have, at vi havde noget igen. Noget smalt pathing til at komme herover, men der skal være en eller anden form for pathing. Kan man godt komme på hex lige her i hjørnet? Det kan man. Sejt. Det her træ vil jeg egentlig gerne bibeholde, så vi flytter det bare lige lidt. Sletter busken. Måske faktisk bare flytter busken lidt. Fordi den må gerne dække den her ordentlige græsplet. Ja. Så det her, det er så vores børnepool. Og jeg har så nemlig hentet den første forlystelse. Fordi det er virkelig sejt, at de har lavet noget, der hedder Frontier Workshop nu. Sådan at direkte inden i spillet, fordi de ved, hvor populært det er, der kan man lave creations. Hvad helvede er det her? Det er simpelthen en parkeringsplads, hvor er det sindssygt. Ja, så folk, de er allerede gået fuldstændig amok jo. Der er så mange dygtige folk. Men jeg fandt den her. Og den synes jeg simpelthen var noget af det fedeste, jeg har set i hele mit liv, det her. Og jeg ved ikke helt, hvordan der vil ledes. Især fordi, at de har simpelthen forskellige længder, de der rutsjebaner. Det synes jeg er lidt irriterende, faktisk. Så den kan faktisk ikke stå her umiddelbart. Slet ikke med hegnet her. Må jeg edit den her? Edit. Har jeg hegn på de andre? Nej, det har jeg faktisk ikke. Der er ikke noget hegn på de andre. Okay, spørgsmålet er, om jeg skal lige lave den forfra så. Hvis jeg overhovedet kan finde ud af at slette den her. Hvordan gør jeg det? Skal det bare bulldozes? Jeg synes ikke rigtigt, jeg kan få lov til at slette den pool her. Hey, prøv lige vent. Nu har jeg jo sådan set lavet en åbning til den der. Har jeg ikke det? Agtigt. Nu har jeg i hvert fald lavet en åbning. Kan man sige. Den kan så stadig ikke være her på grund af hegnet. Men nu, altså now we are kind of talking. Så hvis jeg gør sådan her, så tror jeg da, at vi vil være der. Now we are kind of talking. Og jeg kunne også vente den sådan lidt skråt, så det måske passe med, at den sådan kørte lidt skråt ud i vandet. Det er faktisk ret sejt, det der. Og det er så et total børnecoaster. Og så skal vi have connected. Jeg skal vel ind og testet dem begge to. Jeg test ride. Og det er bare total kitty. Og så skal vi have lavet. Guest can reach it. I know. Vi skal lige have lavet. Noget indgang og noget halløj her. Yes. Det skal jeg nok lige få gjort. Customize, move entrance. Vi skal bare lige have pathet, queue. Den er her. Jeg skal faktisk også rimelig meget have lavet en staff ting snart. Den ser rimelig hyggelig ud, den der. Og jeg går ud fra, at det bare er fint, fordi igen, det er en kid slide. Det skulle være lige til. A pool does not have enough lifeguard coverage. Det er så fordi, jeg har lavet en
Det er fordi jeg har lavet en... jeg har jo lavet en... Lifeguard. Er det sådan en staff, jeg bare skal... Det er jo fordi jeg har lavet den her pool fra scratch, og ikke en, som spillet har lavet for mig. Så skal jeg vel staff, lifeguard. Ja. Hvad siger vi så? Pool overall safety. Ja, jeg skal lige have no lifeguard chair. No. Bum. Okay. Nå, sådan der. Og så er den der. Godt. Godt så. Ja. Vi kan også godt lige lave sådan, at man kan tilgå det herfra. Men jeg tænker, det er sådan lidt ligegyldigt. Og så vil jeg faktisk gerne lige have gang i vores brush igen. Vores crazy brush. Måske skal den lige chill lidt herude på stien. Men ellers er vi glade for den. Det er godt nok, at vi lige får dækket lidt af de her træls og noget her. Kan vi lige få den til sådan at holde op? Jo. Cool. Cool, cool, cool. Så har vi også sådan en børnekitty slide her. Havde jeg ikke godt nok åbnet dem begge to? Det havde jeg. Hvad koster de? 1,20. Stille og roligt. Så har vi også lige sådan en børnekitty slide her, man kom ind i. Det er nice. Lad os bare lige tage terrain brushen. Gør det sådan lidt mere... Igen, vi kommer helt sikkert til at slette noget af det her. Men bare lige for sådan at... Ja, I ved, hvad jeg mener. You know what I'm talking about. Talking about. Den her brush, den er altså goated. Den kan jeg godt lide. Yes. Og den flyver der lidt, den der bus der. Joinks. Thank you. Nice. Så har vi lidt forskelligt. Den her forlystelse, den tjener 1000 om måneden. Den her over tjener hvad? Daily income ikke så meget. Okay, men den anden tjener rigtig fint. Havde jeg åbnet... Nej. Jeg havde kun... Det er fordi, der er jo tre slides. Jeg havde kun åbnet den ene, efter jeg havde testet. Og den her over, det er vores bedste. Den tjener 1400 om måneden. Vi startede jo med 100.000. Mondays, nu har vi allerede, ja, over 100.000. Jeg skal have en staff building. Og der igen, der kan man jo også gå ind og så sige, er der sådan en vandlandsstaff-agtig building inde i workshoppen, som vi kan hygge med. Lad os se her, browse, search and tags. Jeg kan godt tænke mig bare at søge under staff. Og så går jeg lidt ud fra, at det er sådan noget, der kommer... Uden helt at vide det. Lad os prøve at kigge her. Det her, det er fandme sjovt. En scuba submarine staff room. Der står også VS. Det ved jeg ikke. Hvad står det for? Workshop? Hvad kan VS være? Men hvis jeg bare søger noget staff nu, kommer den så. Blueprints. Staff. Jeg aner faktisk ikke, hvad jeg skal søge. Der er scuba. Der er to bygninger. Jeg ved ikke rigtig, hvad den anden er. Men jeg tænker da, at vi skal... Hvor er det, man sådan hopper ind henne? Det her. Er det ikke bare at smække den ned her et eller andet sted? Der var os. Og så skal vi bare... Så skal det jo egentlig være en staff path. Er vi enige? Boys and girls. Staff path. Lige her. Bum. Like this. Okay, hvad hvis jeg synes, det er den grimmeste staff path farve i verden? Kan jeg så ligesom lave det om? Det må jeg faktisk overhovedet ikke lave om. Eller hvad? Det må jeg faktisk ikke. Kan den kun være én farve? Hvad er det lige præcis, der er herinde? Det er en mechanic workshop. Nå, det er sådan, at han kan research ting, eller hvad? Nå, den skal så også powers on. Power. Jeg aner ikke, hvor power-menuen er. Power. Det er det der med strøm, har fået sin helt egen kategori nu. Edit building. Nej, det er egentlig ikke, fordi jeg vil edit building. Jeg vil rigtig bare gerne have fat i noget strøm. Vi åbner lige butikkerne. Ja, vi prøver i hvert fald. Power usage.
Hvor fanden er power-menuen? Det er da helt på røven over. Sådan der, så fik vi flyttet strømmen med den her power distributor. Jeg gad egentlig godt, at den ikke lige var sådan lige her egentlig. Okay, så følger det bare med, sejt nok. Kan jeg på en eller anden måde få det til at sidde her på hjørnet? No. Sådan der. Okay, det fungerer ikke rigtigt, synes jeg. Burde den ikke? Nå, sådan der, så snapper den in place. Sådan der. Det er kunderne selvfølgelig lidt trætte af, men sådan det. Sådan det. Så må de fandme lige. Så må de lige tage sammen. Så tænker jeg, at vi bare skal have et eller andet path-agtigt, der kører rundt og ud og det ene og det andet. Hold da op, der er meget scenery her. Det er jo så lige det, der er. Man skal også lige have fjernet alt det scenery, når det så ligger ind over ens path. Men det er fedt. Det er fedt med noget scenery, man. Det kan noget. Goated brush. The scenery brush. Har jeg åbnet begge bygninger her? Lad os se, mechanic workshop er åben. Og så skulle der gerne være staff building, som også er åben. Ja. Så har vi i hvert fald et sted at chill, og det er bare totalt submarine tema. Det er da meget sejt. Hvad med sådan noget aquatic cliff? Er der sådan noget cliff? Hvad hvis jeg bare skriver aquatic? Og så kommer der mange ting i hvert fald. Hold da op. Hvad er det her? Er det en bench? Er det en tunnel, man kan gå igennem? Ej, okay, hvor sejt. Åh, det er et sejt aquatic picnic set her. Det er da meget sejt. Der er simpelthen 0 gæster i den her pool her egentlig. Hvorfor er der det? Det er som om faktisk generelt... Der er ikke en eneste gæst op at prøve den her heller. Der er okay her. Der er egentlig også... Der er faktisk mange derovre også. Der er ikke rigtig noget her. De er åbne dem her, men der er ikke rigtig nogen, der bruger dem. Well. Jeg brød mig heller ikke særlig meget om det alligevel. Jeg synes ikke, den var sådan specielt godt lavet. Jeg synes, den så lidt klodset ud. Så hey. Så smider vi den der bare væk. Jeg vil til gengæld rigtig gerne have, at børnelandet her bliver lidt mere besøgt. Er poolen åben? Poolen er åben. Poolpass koster $26. Hvad? Hvorfor gør det det? Altså hvad? Hvad? Jeg forstår ingenting af. Poolpass 26. Mener du det? Er det ikke dyrt eller hvad? Siden hvornår er det blevet sat op? Hvor fanden er min... Oh my god, hvor fanden er min... Hvor fanden er min den der bygning, jeg plejede at sælge ting ved? Eller sælge ting? Guest facilities bygningen. Hvor fanden er den henne? Havde jeg ikke sådan en lige her? En guest facility bygning. Guest services. Nej, du skal ikke... Ja. Prices. Priority pool pass koster det gang $26. Er det fordi jeg har fået flere ting, at det sådan stiger gradvist? Jo flere ting jeg har, jo dyrere bliver pool passet. Det kan selvfølgelig godt være, det er sådan noget. Okay. Lidt træt af mit kids område herover. Det er ikke rigtig blevet udnyttet til noget som helst. Skal vi prøve lige at speede tiden lidt op over. Er det ikke godt nok åbent? Det er 100% åben. Body slide open. Ingen gæster. Scenery rating er 100%, men der er 0 gæster. Hvilket forvirrer mig lidt. Ligger det for langt væk? Der er rent faktisk en, der var inde og svømme i poolen. Er det så fordi, vi skal have måske et omklædningsrum, eller hvad? Kunne det være, det er sådan noget? Change room, changing room. Det kan da godt være, det skal være sådan noget. At vi skal have et dedikeret changing room, før det sådan fungerer for alvor.
Lad os prøve lige at smide et changing room. Man ved aldrig. Åh, der er godt nok mange gæster, der står her i kø. Jesus. Vi kan også godt smide et dedikeret changing room her. Ja. Sådan der. Det kan jeg lige at se. Så begynder der at komme nogle folk ind. Nå, men vi mangler stadigvæk vores første sådan flat ride. Og de kan jo også customizes nu. Altså endnu mere end nogensinde. Og det er jo fantastisk at se. Okay, så lad os prøve at browse. Jeg synes jo aquatic er meget fedt. Little sub. Octopus slide. Hold da kæft, man. Den ser vanvittigt ud, den der. Folk, de er allerede i gang med at cook de vildeste creations. Det er helt åndssvagt. Vi kan også starte lidt med det simple. Jeg kunne godt tænke mig noget aquatic. Aquatic teacups vil passe rigtig godt ind i temaet hernede. Der er ikke en automatisk entrance, vel? Den bliver nok lavet... hvor er der gjort plads til noget entranceværk? Det bestemmer jeg måske selv. Nej, der er noget her. Ind og ud, der. Ja, lad os basere dem op af børneland her. Bare fordi det ser meget... Det ser meget sejt ud med temaet. Ja. Sejt. Place entrance. Lad os bare... den sidder så fint der. Så skal vi bare lige have connected path. Og der, det skal jo så være en queue path, ikke? Så den må jo egentlig godt være... Kan vi få noget vide på den? Eller skal den bare være én stil? Det var, jeg gad jo egentlig godt, at den... Okay, så man kan godt ændre farven på Q-padden. Man kan også sætte railings på. Jeg gad jo bare godt... At den... Bare... Altså, der skal også være noget plads til rent faktisk at stå i kø her. Det er der måske også. Skal vi sige, der er det. Ja, og så skal vi så have... lad os bare lige teste. Vi skal lige have lavet pathen ud derfra. Det gør jeg bare lige her. Behøver ikke at være 10 bred, nej. Det behøver du virkelig. Du behøver faktisk heller ikke have skraldespanden på. Ruff. Vi siger, det er okay. Lad os teste tekopperne. Wow. Så det er sådan en rigtig kids attraction, det her. Det kan jeg eller andet. Ja, yeah, det er. Det er meget hyggeligt. Sådan bottom of the sea-agtig kids attraction. Bodyflume 1 er too dirty. No clean water. Okay, så fandt jeg ud af det. Så det jeg har gjort her, det er, at I kan se, at der er en bygning herover og en bygning herover. Og så er der en bygning lige her. Her. Ja, nu er det godt nok desværre fremme, så alle kan se det. Det er ikke særlig pænt. Men her, der er der en... et vandfilter. Herover er der endnu et vandfilter til bassinerne herover. Men for at det ligesom kan blive pumpet rundt i filtrene, så skal du have en pump på. Og her der har jeg sådan en vandpumpe, som pumper vandet rundt til de forskellige filtre, så det kan blive filtreret. Okay, så det er selvfølgelig super vigtigt, at man har rent vand. By the way, min børnepool er altså noget mere besøgt nu. Det kan jeg godt lide. Jeg kan lide det. Har jeg egentlig fået åbnet den her? Nej, den tester stadigvæk. Lad os bare lige få åbnet tekopperne, sådan at vi kan give den lidt gas. Jeg overvejer også lidt, om man skal... Altså, der er jo for eksempel sådan noget som... Hvad hedder sådan noget her? Sådan noget som det der. Lad os prøve at se, om vi kan prøve at highlight noget af det. Jeg gad godt. Nå, det er nok fordi, det er groupet alt det her. Hvis jeg søger noget scenery og sådan noget koral... Ja... Jeg gad jo godt, at vi på en eller anden måde fik det sådan lidt mere tematiseret, det hele. Sådan at det var lidt mere gennemgående med det her sådan aquatic tema. Det synes jeg ville være meget fedt. Ja. Power Generator 1 has an expired service badge. Nå, jeg har sgu da ikke nogen mekaniker ansat. Har jeg det? Eller har jeg? Jo, det har jeg. Lad os lige prøve at ansætte en mekaniker mere. Hvor er det egentlig, jeg ser alt det her? Park management. Park entry is free. Ja. Og staff. Jeg har nok mange lifeguards allerede. Jeg har faktisk også 3 mechanics. Alright, grineren.
Hvad med vores attractions? Pools. Status er grøn. Cleanliness er ikke så god. Men det skulle vi gerne være i gang med, ikke? Vandet skulle da så gerne blive filtreret nu. Ja. Facilities. Så er der nogle bygninger. Utilities her. Og der er noget med power generatoren, hvor den er rød her. Hvad er det, den fortæller mig her? Condition penalty 0. Vi sætter condition penalty. Not serviced. Den giver en mindre strøm, fordi den ikke er serviced. Men der er blevet kaldt på en mekaniker, som gerne skulle komme lige om lidt. Den burde jeg 100% få flyttet lidt væk fra vejen. Og han kommer der. Han bliver nedkaldt. Så den giver, nu giver den faktisk minus 2 strøm. Og det er simpelthen fordi mekanikerne, de ikke kan nå hurtigt nok rundt og servicere dem. Den burde jeg få flyttet lidt væk. Alle de der maskiner. Også fordi der står også nogle pumpeanlæg og sådan noget her. Som jeg jo burde. Altså man kan visuelt flytte dem, men man kan også flytte dem helt for kunderne. En ting, som jeg plejer at gøre, hvis man sådan er virkelig træt af det, det er, at der er mange sådan bushes, som er rimelig dense. Så kan man, altså, så er man i hvert fald fri for selv at kigge på dem. Men publikum vil stadigvæk kunne ane dem, men man kan finde nogle ret store buske her. For eksempel sådan en her. Jeg tror endda, du kan finde dem større, måske. Ja. Og så kan du smække dem op, hvis du skulle have lyst. Sådan der. Altså, det kan man gøre. Man kan da. Altså, lege lidt med Lego her. Og lave sådan en slags tæppe. Om man vil. Lidt svært ved at se, hvor meget lige de er oven på hinanden. Ja. Det er lidt svært at... Tror det sådan noget der måske? Ja. Så kan man i hvert fald få dem out of sight på den måde. Hold nu. Ja. Jeg tror vi skal snart til at have nogle flere forlystelser. Jesus. Noget jeg faktisk også allerede godt gad at have nu. Det var den brede path. Den sådan ligesom gav mulighed for noget andet også. Altså at den her vej væk. Det føler jeg rimelig meget, at vi har brug for. At få folk sådan sluset lidt ud den anden vej nu. Det kunne vi godt bruge. Fordi nu bliver der virkelig flaskehals hernede. Og det er altså en psykobred path. De har faktisk lavet bredere paths. Jeg kører 10, som jeg også gjorde i det gamle. Men jeg kan se, at den faktisk kan... Nej, jeg kører 9 lige nu. Men du kan faktisk sætte den op til 12, hvilket er monsterbred path. Men prøv at se, så der er tyndet meget ud i det hernede. Fordi nu er folk begyndt at gå længere op. De begynder at gå lidt længere ind ad mod parken. Det er det burde vi også 100%. Jeg ved, det kan også være, at der er nogen, der har lavet nogle flotte filtre for os. Det kunne man jo også. Browse. Hvis jeg bare skriver waterfilter, der er helt sikkert nogen, der har lavet nogle pæne nogen. Og sådan er vi ligesom sparer arbejde. Nej, okay. Faktisk ikke rigtigt. Ikke sådan lige at kunne finde umiddelbart. Det kan også være, jeg skrev et eller andet forkert. Men igen. Man kommer altså rigtig langt med, med Bush. Jeg gad godt finde nogle store nogen. Den er rimelig hissig, den her. Den vil kunne gøre et godt stykke arbejde. Ja. Man kommer altså et langt stykke vej med det her. Det behøver også ikke være banebrydende. Okay. Cool. Så der er godt nok crowded heroppe ved den nye. Det er så også vores første børneforlystelse. Er den sat billigt, eller hvad sker der? Projected daily income er $1,400. Things are getting kind of crazy. Lad os begynde at planlægge vores fremadrettede rute her. Jeg tænker måske, den her skal sådan et eller andet, jeg ved ikke. Og så kan vi måske begynde at arbejde lidt på, at den her skal gå herover et sted. Jeg ved det ikke. Vi skal i hvert fald tage nogle arme ud
Det lyder forkert. Jeg skal have en arm ud af kroppen. Ja, vi kan måske endda også bare allerede nu gøre sådan der, så de bliver connected. Jeg gad rigtig godt have en arm ud i den her retning, som man siger. Det kan jeg bare ikke rigtigt. Eller kan jeg? Kan jeg snige en arm ud? Det lyder altså meget forkert, når jeg prøver at få presse nogle arme ud. Den kan jo synes ikke gå langs poolen, den her. Det ville være ret sejt. Det gør den faktisk automatisk, den sniger sig sådan lidt langs poolen her. Eller hvad? Ja. Fordi så kan vi få en arm ud her et eller andet sted. Det er faktisk en flot scenery ting, den her. Hold da op. Men det tror jeg bliver glad for i the long run. Så skal vi selvfølgelig bare lige have gjort klar til det. De er lidt vilde, de her buske her. Jeg vil egentlig gerne beholde mange af dem. Det må godt gå sådan lidt ind over hegnet. Det må godt vokse sådan lidt vildt. Det skal bare ikke sådan stå midt på. Det synes jeg er lidt for weird. Og det er en af de træer fra start af. En af de træer, der sådan spawner. Yes, så har vi ligesom... Hold op. Ja. Så skal vi lige have det her væk. Kæmpe stor space vi har her. Faktisk i nogle... Ja, det er rigtig godt det her. Det er rigtig godt det her. Jeg ved ikke, er det mit ansvar at lave noget her? Altså, jeg forstår ikke rigtig det her. Er det mig? Ja, okay, det er det måske nok. Sådan der, eller hvad? Jeg vælger. Jeg synes sgu, vi har gjort et godt stykke arbejde her med parken. Den første stykke tid. Rigtig godt stykke op. Den her kø her, den er godt nok vanvittig. Hold nu op. Rigtig vild. Jeg synes virkelig, der er mange fede ting, man sådan kan bygge. Changing rooms 2 is dirty. Lyder rigtig meget som en staff ting. Lifeguard. Vi har kun én janitor, faktisk. Og det er vel egentlig dem, der gør sådan noget rent. Har vi godt nok kun én janitor? Kan det passe? Joinks, joinks. Lad os lige ansætte et par stykker mere. Lifeguards, vendors, ride attendant. Nå, det er dem, der står ved køen. Og så er der en masse maskotter, går jeg ud fra. Epic storyteller. Og der er flere endnu. Simpelthen en hej. Hold nu kæft, mand. Men helt sikkert. Det var simpelthen det, mine damer og herrer. Første afsnit i Planet Coaster 2-serien. Jeg håber, I har liket videoen og sætter pris på det. Guest can reach a park entrance and wants to leave. Oh, wow. Har jeg ødelagt noget her? Er det 100% mig, der har ødelagt noget her, eller hvad? What? Can't reach a park entrance and wants to leave. Kan I ikke komme ind? Er I helt fast, eller? What? Hvorhen er de gæster, der gerne vil leave? I kan da bare gå. Går de ikke ind og ud her? Har jeg lukket nogle gæster inden et eller andet sted? Det kunne godt ligne mig, at jeg havde kommet til at slette et eller andet sted. Så er der nogle gæster, der bare er stuck. Det ville ikke være godt. Nå, det er måske fordi, at de ikke kan komme forbi, eller hvad? Det kunne også godt tænkes. Ja, jeg skal helt sikkert have et omklædningsrum mere. Fordi at det går helt amok, jo. Det går helt amok. De kan simpelthen ikke være her. Hov, det er da ikke changing. Det er fordi, jeg skal have et blueprint. Det er lidt for crazy med de her... Altså, folk er godt nok, Lad os lige bygge changing room mere derovre. Jeg skulle gerne have grupperet de her palmeting her. Bare så sætter vi lige lidt rundt omkring der. Mhm. Okay, de går simpelthen... De benytter sig ikke engang af min path. De vader bare. Okay.
Okay. Jeg tror, det er sådan en changing room ting jo. At de er totalt låst inden der. Så nu arbejder vi lidt changing room mere til dem. Jeg skal kæft, der er mange mennesker i den pool her. Nå, jeg var egentlig ved at sige farvel. Tak fordi, at I har, I har set videoen. Det sætter jeg pris på. I love you a long time. Er der egentlig sådan en... jeg skal i hvert fald have savet pakken. Det er 100.000% sikkert. Oh ja. Det er sgu meget sejt. Jeg synes virkelig, det er kanon. Jeg synes, det er så fedt, det her med vandet. Det synes jeg virkelig er sejt. Det er virkelig sejt. Åh, oh, det lyder mega griner, når de bruger vipperne. Tak fordi I har set videoen, ladies and gentlemen. Vi ses i næste, husk at like.